Så som sagt, så går jeg her på Reffen. Nu har jeg lige fået sådan en helt billedgalleriserie, som jeg kan se. Og der er sådan lidt madkultur og alt hvad hjertet begærer. Og mennesker, og som mødes og samles her. Som færdes også her. Der er rigtig mange turister her også. Det er faktisk hele året rundt. Så er der super, super fedt herude. Både pizza, der er pakistansk, der er afrikansk, centralafrikansk mad, der er fra Cambodja og Vietnam, og masser af europæisk mad, selvfølgelig også amerikansk, hvor det ikke skal være løgn. Og så selvfølgelig også, så man får sådan en sugehane, okay, vildt nok. Og derover der var sådan en herretøjsforretning, der er sådan lidt af det hele, altså, så det er vildt nok i sig selv. Så meget hip sted og meget farverigt sted også. Her kan I se sådan en gammel en rugbrødsvogn heroppe, som står parkeret med alle de container her. Så det er et meget specielt sted herude, som I kan se. Og så det minder meget på en måde om Christiania, altså Nørrebro, og så alligevel ikke. Det er også noget for sig derude. Så her er der også en fest. Prøv at se, hvor hyggeligt der er. Det er nærmest sådan en biergarten, sådan en ølstue, ligesom nede i Bayern eller Østrig for eksempel. Så der er lidt af det hele, hvad hjertet begærer, og også madfaciliteter, hvad man har lyst til at spise. Så det er totalt fedt det her. Jeg tror også sådan noget som det her, det minder også meget om det her, vi egentlig kommer til, når vi kommer det rette sted hen. I den nye tid, den nye æra, som menneskeheden, altså som vi går ind i, altså hvor folk lever på en meget mere afslappet måde, og så spørgsmålet selvfølgelig, hvor meget vi skal bestille, altså ja, det har ikke sagt, at jeg er en dogenlæs, men altså og ikke sådan en 9-to-5 job, så der er, som der er færre, som man kan klare, og som egentlig er. Det er en løgn, det der med, at de altid gennem magthaverne, og vi bare skal gøre os fortjent til lykke og succes og sådan nogle ting. Altså, det er ikke noget, der frelser os, så at sige. Vi skal frelse os selv, vi skal sgu skabe vores egen lykke, og så må vi sgu gå ned i løn og omsætning, altså hvis det er, at det er ved at ødelægge os fuldstændig. Og det er min mening, det er det. Og så ved jeg godt, at jeg ikke bliver skide populær på det her, men det der med at leve mere afslappet, leve i nuet, være taknemmelig og dyrke et bedre community, også hvor vi ikke skændes og slås hele tiden, altså. Fordi jeg er så træt af det. Det handler også om at se hinanden som ligeværdige i verden. Få det så at se herude. Er det ikke fantastisk? Kan man sidde herude på sådan en strandstol? Jeg husker jo det tydeligt her, for det også var i her i juni måned, altså. Det gør jeg. Jeg var jo her i juni, også det samme år her. Nu er det bare i dag. Var det 23. september? Så, men altså, der er virkelig fedt. Hvad er det her for noget? Der er det så pakket til den pakistanske der. Og herovre, der er det sådan noget fra, var det lager? Så nej, Nepal var det. Det er sgu meget sejt. Og jeg kan huske, at jeg spiste over hos de der damer sidste gang. Det er super lækkert sted. Og cocktailbar. Og derovre, der har der lavet de der egen øl. Både, og der er også tysk og belgisk øl og alt muligt øl. Amerikansk øl. Så, der er lidt alt, hvad der er det begærs, som sagt, det er der. Og så som sagt, det der inde der, det er det der værkstart, den bygning deroppe. Det er dernede, hvor vi var før. Det der inde, det der store koncerthal er det, den der lagerhalbygning. Den der, den brune bygning der i baggrunden, orange brune bygning. Det er det lige der, jeg kom ned fra. Så, men altså vejen herinde, den er ikke så bøvlet, men man skal bare kende stedet selvfølgelig, men så dermed ikke sagt, at man ikke kan finde ud igen, men man skal bare lige kende vejen herinde og sådan noget. Og så kender man efterhånden stedet her, og det er fedt både sommer og vinter. Det er faktisk fedt at være her. Og det er gratis nok som sådan at være herinde, altså. Når jeg opfører ordentligt. Så kan I se her, alle de der, hvad de har, Nørrebrose, Apple Cider og Bombay IPA og alt det der. Der er rigtig meget her. Jeg drak også øl her sidste gang. Men en fed stemning, der er hyggeligt at være herude. Thank you so much. It looks very delicious. I'm not filming you, I'm just filming the salad. Thanks. Prøv at se, hvilken en lækker salat jeg har fået her. Det er sådan en rigtig sådan kyllingemus med avocadostykker, rødløg, bacon og sådan noget andet. Der er også lidt revet gulerod i også, så det er super frødende det her.
så er jeg på vej hjem her igen. Det har været en hyggelig tur igen og genopleve og få genset hele riften her. Den her riftshaleø, som jo er noget, har sin charme og sin brogesider og sin hippe kultur, altså for sig. På øen bygget de 1000 skibe, så fedt at have været ude. Tak fordi I så med. Tak fordi I så med i dag. Pas godt på jer selv derude. Prøv at se solnedgangen her. Er det ikke vildt? Så tak for denne gang til riften. Håber snart vi ses igen.